Alle Windows-programmer ligger i deres eget programvindue oven på skrivebordet. Øverst i vinduet er den blå titellinje, hvor du blandt andet kan se programmets navn. I titellinjens højre side finder du Windows-knapperne. Når du klikker på minimer-knappen, formindskes vinduet til en knap på proceslinjen. Programmet kører stadig, og vinduet gendannes ved et klik på knappen. Hvis vinduet som her ligger frit på skrivebordet, kan du klikke på den midterste knap for at maksimere det, så det fylder hele skærmen. Når vinduet er maksimeret, skifter knappen navn til gendann. Når du klikker, gendannes vinduet til den størrelse, det havde før. Den sidste knap er luk, som lukker vinduet og afslutter programmet. Put your hand in my pocket. 1, 2. I'll put mine in yours. 3, 4. And 1, 2, 3, 4, 5. The 5 Elite Cooper is moving with 5 pockets. 1 pocket, 2 pockets, 3, 4, 5 pockets. Come and do the 5, 5, 5, 5. 2 pockets like this. 1, 2. 2 pockets like that. 3, 4. 1 little extra. That's 5, 5, 5. The 5 Elite Cooper is in the pocket. Lee Cooper. 1 pocket, 2 pockets, 3, 4, 5 pockets. Lee Cooper is in the pocket.